I USA er en 33 år gammel konkurrence slut. Prisen på $250.000 er nu endelig blevet uddelt til to kanadiere, som har forstået at bruge både hovedet og benene. I 1980 udlovede den amerikanske helikopterforening de $250.000. Det er næsten 1,5 million danske kroner til den person, der formåede at lette i en helikopter udelukkende drevet af en rugbrødsmotor. Først her i 2013 lykkedes det så for to kanadiske ingeniører at trampe så hårdt i pedalerne, at deres kæmpe hjemmebyggede helikopter lettede og nåede en højde af 3 meter og fløj i over 1 minut, hvilket var betingelsen for, at præmien blev udløst. Ha' en rigtig god fredag aften.